Du filmer ikke? Nå, nej. Hvorfor følger du efter mig? Det skal vi over i den anden side. Skrid! Du kan bare overhovedet ikke teksten. Ikke en skid. Men jeg skal kunne teksten fuldstændig. Jeg skal bare lige kunne nogle ting i ordet. Og så er der også mere guitarspil, jeg kan lide. Du synger bare helt vildt godt. Den er god, den her, mand. Jeg kan ikke. Den er god, den her. Du kan... Nå, den er god. Hvor er den god? Nej. Skulle du til at spille Lady Gaga? Goodbye to friend. Fire in the sky. Begge dem var. Det kan ikke sige. Du skal lige høre den, jeg kan. Jeg skal høre den. Det er så mærkeligt. Det er ikke den. Den lyder ellers god. Nej, det er ikke den. Okay. Der bor Bjørn! Hvem fanden er? Der går i børneorkester retarderet. Han er bare grineren, han er. Hold kæft, jeg må være mig, men det er helt ekstremt. So that's how it goes. Millions of people living this world. Må jeg ikke lige låne lommelygten? It's not too late. Det er nu væk. Gider du godt lade være? Skal den her vej? Still screaming like a bitch of shame. Hurry up the hills and the crazy. Der bor Josef. Hvem er Josef? Det hvide hus, selvom det er forkert. Hvem er Josef? Det er en, vi kalder Jesus. Hvor? Han er skæg. Hold da kæft, jeg har været oppe og stået med ham mange gange. Hvor gammel er han? Han går i 6. Okay. Og det er sjovt at være den største skole. Er du det? Ja, eller ikke den ældste, men jeg går i den højeste klasse, og jeg er den ældste dreng. It's about to make it a move. Lige derinde, der boede Alexander engang. Alexander? Ja. Hvem er Alexander? Fra hvorfor en klasse? 7. Hvad? God røv i de sko. Tak, mand. Jeg er Frederik Nielsen. Jeg fik for meget af den sommerspil. Vi skal høre noget Eminem. Hvad fanden er nu, den hedder? Sluk for det røvlort til sang. Den er fucking god, den der fakt. Prøv lige at stå stille. Prøv lige at stå stille, og så kig herhen. Hvad fanden er det for en sang? Hvad fanden er det for noget lort? Hold nu kæft, din næve. Der. Yes. Det var... Sindssygt.
Har jeg fortalt, at Polle han kom i dag? I'm coming. Nikolaj. Ja. Har jeg sagt, at Polle han kom i dag? Nej. Jeg hader ham. Jeg kan bare ikke lide ham. Der er en, der bruger min chef. Hvem? Min chef. Det der hår, det er lige til at rode i. Og fuck, hvor er jeg egentlig lille, mand. Der er en, der bruger min gamle klasselærer, da jeg gik i børnehave. Fedt. Jeg ikke teksten.